Og overtræder skolerne loven, risikerer de at miste hele eller dele af tilskuddet på 40.000 kroner per elev, og det er om året. Og så holder vi lige vejret, for i Silkeborg har dykkere fra 9 nationer i weekenden holdt vejret. Fridykning hedder sporten. Det er et sport, hvor krop og sjæl skal gå op i en højere enhed. For 5 minutter og 37 sekunder siden stak denne mand hovedet under vandet. Det er jo noget med at presse sig til det yderste, og man ligger jo i princippet og overhører kroppens naturlige grænser, så det er måske lidt bizarrt. Det hedder et statisk dyk. 3 minutter. Dykkerne ligger stille i overfladen og holder vejret. Hele tiden er der en i vandet, der sikrer, at dykkeren ikke bliver dårlig eller mister bevidstheden. Very good. You're closing up on 4:30. Derfor er det vigtigt, at dykkerne tager deres tid til at få luft i lungerne igen. Lige når de kommer op, skal de tage svømmebrillerne af og vise et OK-tegn og sige, at de har det godt. Okay. Atmosfæren er afslappet, klassisk musik flyder ud af højtalerne, men lidt derfra sidder Sanne Rasmussen og gør sig klar. Både krop og sjæl skal være yderste velforberedte til et flere minutter langt smut under vandet. Der er rigtig mange, der laver yoga hver dag, og så til stævner og noget, der samles vi gerne og laver det sammen om morgenen. Det er rigtig hyggeligt. En rigtig stor del af det. Sanne Rasmussen er oprindeligt svømmer fra Grenaa, men nu vil hun mere end blot svømme hurtigt. Jeg har mange udfordringer i svømning. Jeg er gammel konkurrencesvømmer og har dykket noget og sådan noget. Så er det ligesom en kombination af det, og man presser sig til det yderste, og det giver bare rigtig meget. Også det, at man bliver nødt til personlighedsmæssigt at få sig selv med, fordi du kan ikke gå ind og bare kæmpe dig igennem et dyk. Du er nødt til at slappe af og være der. 100%. 1 minute. 5, 6. Den disciplin, hun til eftermiddag deltager i, hedder dynamisk. Det betyder, at hun skal svømme længst muligt under vandet med en monofinde spændt på fødderne. 108 meter ved at skyde på, jeg ved det ikke helt. Sanne Rasmussen er kommet så langt, at hun sigter efter en plads på VM-holdet. Jeg har et dybdedyk fra sidste års VM, hvor jeg var nede på 47 meter. Og så har jeg en statisk på 4 minutter og 24 og dynamisk på 131 meter. Det er nok til at sikre mig i startopstillingen til VM. Og Aarhus Fridykkerklub vil forsøge til næste år at få verdensmesterskaberne i fridykning til Aarhus. Kalenderen fortæller, at